Hej og velkommen til den her YouTube-kanal. I dag der skal vi, klokken den er 3 minutter i 5, og vi skal til at køre mod Billund Lufthavn, fordi vi skal til Rhodos. Flyve her kl. 8, så det er bare fedt, altså. Rigtig fedt. Så vi ses dernede. Så har du ikke set det rigtigt mere. Ja, ikke bare nu. Men folk må gøre det vildt. Jeg synes bare, at man skal ikke gøre det. Lige hvad? Hvad så der alle sammen? Vi sidder lige nu her i bussen på vej til det sted, vi skal bo på Rhodos i Grækenland. Vi har lige fløjet i fly hele vejen herned, og vores fly var 1,5 time forsinket. Men nu sidder vi i den her bus og skal til at køre til vores hotel, så vi ses der. Pool. Nu er vi lige her ved poolen, og det er, hvor varmt er det, tror du? Jamen altså, sådan, i forhold til det sådan lidt aften, så måske 26 grader eller sådan noget. Jeg tænker lidt det samme, altså. Og lige nu er der ikke nogen mennesker i, fordi det er aften, så jeg tror faktisk ikke, man må være der i. Men så er vi sådan nogle lidt hårde tyver og lige skubber hinanden. Nogle af hende er sjov, haha. Kan I se, hvor varmt det er? Det er 28 grader varmt klokken et eller andet om aftenen. Så det er bare rigtig fedt. Og så kan I se bjergene her, altså. Min far han var faktisk oppe og klatre på det i dag, så det er meget fedt. Han er bare sej. Borg. Der er et menneske. Ja. Hjem. Nu skal vi til at hjem, og sådan er det bare. Vi skal med en flyver lige herude, og vi skal til at hjem til kolde Danmark. Hej lige nu. Så det er bare fedt. Ikke også, far? Ja. Så er vi kommet ud i bussen, og vi er på vej hen til flyet, hvor vi skal flyve hjem til Danmark. Ja, Tina, vi skal faktisk også køre. Så er vi på vej ind i flyet, som I nok kan se. Og mig og Karl, vi skal tage hjem til varme, kolde Danmark. Og det var dejligt. Ja. Så nu er vi rent faktisk kommet hjem, og jeg er blevet klippet, som I nok godt kan se. Jeg var nødt til lige at filme et par dage efter vi kom hjem, så det var meget standard. Men det har været en sygt god ferie sammen med Karl og min familie. Så det var luksus. Ja. Så vi ses for den her gang.